Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal jeg lære jer at stå på hænder, så I måske kan lære det. Måske skal I sådan øve det lidt mere, men ja, lad os bare komme i gang. Jeg tænker, at jeg sætter kameraet her, fordi ja, vi starter lige op af, i hvert fald en væg eller sådan noget. Nu prøver jeg bare lige min mors skab, fordi der er ikke så meget plads hos mig, fordi jeg har alt muligt ind. Så ja, nu viser jeg lige, hvordan man står på hænder op ad en væg. Så jeg gør det lige her. Det kommer nok til at se sådan her ud op ad en væg. Det larmer lidt, når det er sådan, ja. Men så skal man sådan huske at spænde i tæerne. I begge tæer. Ja, okay, man skal så ikke spænde sådan her, ikke? Spænde sådan her. Og så skal man jeg skal lige lære jer, hvordan man sådan sætter hænderne op, så I kan sådan se det på en måde her. Okay, så jeg stopper hænderne heroppe. Så skal hænderne sådan, jeg ved ikke helt, om I sådan kan se det. Jeg prøver lige at vende mig den anden vej, så ja. Hænderne skal sådan her. Det skal bare sådan, de skal ikke sidde sådan her. Det må de ikke. De skal bare sidde sådan normalt. Sådan her. Og så skal man også huske, så på hænder, at man ikke gør sådan her. Hvad muligt. Man skal bare lige strække. Og så spænde i benene. Sådan her. Og spænde i numsen. Eller så skal du bare rent faktisk bare spænde på hele din krop. Sådan spænde, så du måske bliver rød i hovedet. Det ved jeg ikke. Men nu vil jeg lære jer det. Okay, så vi starter op ad en væg. Så det er jo sådan, du bare skal starte med, det er, at du bare tager hænderne op. Og så svinger du. Okay. Prøv lige det her. Så prøv sådan sving. Så skal du bare, hvis du kun kan stå på hænderne sådan her, og ramme den ene fod, så er det bare vigtigt, at du sådan kan komme op med den anden. Sådan, bare lige sådan her, og så skal du få strækket den op. Hvis du ikke kan sådan få strækket den lige op, så må du også bare gøre det her. Og så kan du strække den. Det er helt okay, hvordan du står på hænderne. Det er bare, du skal bare følge din måde. Jeg har nogle tips til dig. Og det kan jeg jo vise dig i den her video. Så husk, at så svinger du bare så hurtigt muligt. Bemindre at det er sådan en ting, der larmer. Så dine forældre ikke gider at have det. Men, så du skal bare svinge dig. Okay? Så når du har gjort det sådan nogle par gange, og du føler, at du kan. Så se videre til videoen her. Den anden ting det er, at når man sådan, ja, sådan, når man er sådan heroppe, så er det vigtigt, at man sygt meget spænder, og at man ikke står sådan her. Især ikke sådan her. Især ikke sådan her. Det må man aldrig, for så kommer det sådan, det gør man kun, hvis man er meget god og kan lave armbøjninger. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan. Okay. Nu prøver jeg. Det kunne jeg på en måde godt. Men det skal I ikke gøre på starten af. Så nu kommer den. Så husk stadig, at I ikke må gøre alt muligt. Prøv at koncentrere jer. Så sker det. Eller så skal I bare, ja, bare prøve at svinge op hele tiden. Op. Og så når du har gjort det nogle par gange, så kan du. Du skal bare lære at svinge op.
Okay? Nu tænker jeg, at vi skal gøre det ude i luften. Men det er ret nemmere uden. Fordi hvis man står i luften, som der kommer til at se sådan her ud. Ja, okay. Jeg skal sådan lige springe op. Så man kommer til at se sådan her ud. Det kommer så grund til, at det kommer til at se sådan der ud. Det er, at hvis du spænder i hele din krop og samler tæerne sådan her, så på der sådan, det er min tær. Så samler den. Okay? Så skal du bare komme op. Og hvis du ikke kan komme op med strækket ben, så er det okay, hvis du bare gør det her. Okay? I kan nok ikke se det, men jeg bukker i hvert fald benene. Og jeg kan også gøre det her. Og alt muligt. Men ja, du skal bare blive ved med at prøve. Så kan du. Prøv. Mindst 10 gange i hvert fald. Så kan du. Bare øv. Vær stærk. Stå på dig selv. Så det var alt for den her video. Vi ses en anden dag. Hej! Husk at like og subscribe, så slå klokken til, så du får en besked hver gang jeg laver en ny video. Hej!